Kære Line, så kom dag 0. Dagen, vi sammen har talt ned til, en for en, siden vi startede nedtællingen på de der 384 dage. Kort tid efter, at vi ligesom fandt ud af, at det skulle være dig og mig, så sidder jeg på restaurant med min mor. Og min mor hun siger så, tag chancen, find ud af det. Spil ikke tiden med at være forsigtig, når kærligheden kalder. Og tak for det råd, mor, for jeg har aldrig kigget tilbage. Min brud, min hustru, min kone, min allerbedste ven, min Line. Nu står vi her. Og hvor ser du henrivende smuk ud. Wow. Kære Line, du er den dejligste på rigtig mange måder. Og så er der dig, Christian. Bare tak for dig. Helt kort fortalt. Du er og bliver en charmetrol, og det er jo derfor, vi er så mange, der holder af dig, og du er på ingen måde til at stå for. Vi er et stærkt team sammen, på trods af, at vi er to modsætninger. Modsætninger, der gør, at vi komplementerer hinanden rigtig godt, og vi står stærke sammen. Du er mit eventyr, Christian, og der er ingen tvivl om, at du er elsket af mange. Jeg elsker, at du er en drømmer med store drømme. Og med drømme får du mål, og du bliver meget hurtigt entusiastisk. Du sætter dig godt ind i emnet, og hurtigt derefter har du lagt en plan. Tak for, at du kunne skabe mit, dit og vores drømmebryllup. Jeg elsker, at vi kan snakke omkring alt. Vi kan tale om de sværeste ting. Også når vi har trådt hinanden over fødderne på andre tidspunkter end til dans. For vi ved, det er meget bedre for tingene sagt, end at lade det brænde inde. Fortsat ting, der forbløffer mig. En af de ting er dit kæmpe store hjerterum. Den kærlighed, du har, ikke bare for dem, der er nær, men også dem, du ikke kender, det er en kæmpe egenskab. Og din selvopoffrelse og næstekærlighed, det er noget, der inspirerer mig og motiverer mig til også at gøre bedre i alt det, jeg selv gør. Så mange tak for det. Du er en fantastisk menneskekender. Du kan mærke, når der er noget, der ligger og fylder i mit baghoved. Og du er super god til at læse mig og spørge ind til, sådan så jeg kan få ordnet både hoved og sind.
store kærlighed. Du er mit eventyr, du er min sikre havn, min inspiration og min stolthed. Kære Line, du giver mig mange gode ting og mange gode oplevelser. Jeg er fuldstændig pladask faldet for dig. Jeg er sikker på, at vi kan gøre alt sammen, også når livet bliver svært, og det er os to mod verden. Så jeg kan slet ikke vente med at se, hvad der gemmer sig bag næste hjørne. Tak for dig, og tak for alt det, du giver. Jeg kan ikke vente med at se, hvad fremtiden skal bringe. Hvor må vi bo om 10 år? Bor vi i Aarhus? Har vi børn? Eller rejser vi så meget, som vi kan komme afsted med? Det ved jeg ikke endnu. Men jeg glæder mig til at finde ud af, hvad der skal ske sammen med dig. Så kom, Line. Lad os tage ud og opleve verden. Jeg kan ikke vente.